Dine Struer Amatør Bokseklub, det må jo nærmest være dit andet hjem. Ja, det er måske meget sagt, men jo, jeg træner her også en del. Amatørbokser var du også her? Ja, jeg havde min start i Vordingborg Bokseklub, men skiftede så til Struer, dengang jeg flyttede herop. Du er født i København? Ja, oprindeligt. Hvorhen i København? Jeg er født på Gentofte sygehus, mener jeg. Jeg kan faktisk ikke helt huske, at jeg må hellere spørge min mor, men jeg er født i København. Og hvor gammel var du, da du flyttede til Struer? Der var jeg 18 år. Ja. Hvorfor Struer? Det var her, Thomas boede, han var min daværende kæreste, så det var derfor, at de to flyttede hertil. Det er sådan, det går? Ja, sådan kan det gå. Du er også mor. Hvordan får du det til at hænge sammen med boksningen? Lige nu der er det ikke sådan særlig svært, fordi jeg har overlov fra skolen af, men ellers så kan det jo, altså det tager jo tid. Det er jo nærmest fuldtid, både studiemor og boksning. men det handler om at prioritere sin tid og lægge energi de rigtige steder. Overlov fra skolen? Ja, det var mest, fordi jeg vidste, at jeg ville få en vigtig kamp, så jeg skulle forberede mig godt op til. Og det ville falde uheldigt og dårligt med min skole, fordi jeg skulle ud i en længere praktik. Så jeg ville simpelthen ikke have tid til at gøre begge dele optimalt på samme tid, så derfor valgte jeg at holde en pause fra skolen af. Hvad var det for en skole? Det er fysioterapeutuddannelsen. Det skal du være, når du bliver stor. Ja, det er når jeg bliver voksen nok til det, så skal jeg være det, ja. Tidt, når jeg har set boksning og boksetræning, så ser vi nogle folk med et shibitov. Hvad er det, det gør? Jamen, altså shibitovet, der får du både varmet skuldrene lidt op og albuerne. Altså, det er ikke meget, men også benene og får lidt bevægelse i kroppen egentlig. Så det er egentlig primært som et lille opvarmningsredskab. Du kan også bruge det som hård konditionstræning, men så skal du bare shibbe lidt hurtigere. Hvordan kom du ind i boksning? Det gjorde jeg ved en veninde. Hun ville gerne prøve at tage til boksning, og så tog hun mig med. Og så blev jeg ved. Så blev du hængende? Ja. Hvad er det ved boksning, der får dig til at blive hængende? Og jeg ved ikke, om det er det samme i dag, som det var dengang. Fordi dengang der var det var det sociale, og det var miljøet og humoren i det. Og også selvfølgelig selve sporten, at jeg var god til det, og det var sjovt at udføre. Ja, så jeg tror, det var en kombination af mange ting. Så i dag det er nok, fordi jeg er på højdepunkt af min karriere, og det er nu, jeg skal gribe chancen, hvis jeg skal det. Er det ikke hårdt at være bokser? Skal der ikke trænes gevaldigt meget? Jo, for pokker da. Det er en sindssygt hård sport. Det er også derfor, at selvom man ikke er kampbokser, så er det jo, der er rigtig mange motionister inden for boksning, fordi det er en rigtig god træning. Det er både, der er noget styrke i det, og der er også kredsløbstræning i det, sådan som man også oparbejder en kondition. Så der er mange ting, mange gode ting i det. Dina, hvis jeg skal ikke lige komme imellem der, tror jeg. Dina, nu skal du bokse en WBC verdensmesterskabskamp her om den 10. marts. Ja. Hvad kender du egentlig til din modstander, Alicia Ashley? Ikke andet end hun er 50 år, og så... Ja, hun har 36 kampe, og kommer fra Jamaica oprindeligt, og så har boet i USA nogle år. Hvordan forbereder du præcis på hende? Er der forskel på det? Ja, selvfølgelig er der forskel fra modstander til modstander, men det er egentlig primært min træner, som står for ligesom tilrettelæggelsen af det. Så han kigger på hendes styrker og svagheder, hvad jeg sådan skal gå efter. Det jeg har set af hende på YouTube, der virker hun meget aggressiv, men ikke specielt hårdslående. Ja, jeg tror også, det er noget af det, min træner har sagt. Altså, hun slår ikke hårdt, og det kan man også se på rekordlisten. Hun har kun stoppet 4 ud af de 36, så hun har masser af slag, som man egentlig skal prøve at undvige, og så samtidig forrampe hende i stedet for. Så jeg har altid opfattet det sådan, at det at gå ind i sådan en boksering, det kræver en masse mod. Man risikerer at få tæsk. Hvor fik du det mod fra?
Jeg ved ikke, om modet kom med talentet, fordi jeg føler aldrig, at jeg har fået decideret tæsk. Og så alligevel, det har jeg faktisk fået, hvor at, jamen det ved jeg sgu ikke. Jeg tror bare, at man bliver grebet af det, og enten er man til det, eller også er man ikke. Og jeg synes, det er mega, det kan lyde brutalt, men det der, når man rammer en anden lige midt i fjeset, og man kan bare mærke, at jeg rammer klokkerent, det giver en eller anden fed følelse. Om man er ond, eller hvad man er, det ved jeg ikke. Men det er jo en sport, altså. Ja. Ja. At være bokser, det må kræve en masse træning. Hvor tit træner du? Og jeg træner omkring 2 gange om dagen, plus minus, som ofte består enten af en løbetur, og så en boksetræning senere på dagen eller omvendt. Hvor langt løber du? Det varierer meget. Det varierer mellem 5 og 10 km, så er der intervaller, f.eks. 800 meter i 10 omgange, eller 400 meter i 10 omgange, eller hvor man skifter mellem både 8, 10 og 100 meter i gang. Så det er meget forskelligt. Og boksetræningen, hvem består den af? Jamen, det består primært af sandsæk og plethandsker og sparring og fysisk træning, altså noget funktionel styrke og så nogle forskellige konditionsting som romaskine og så videre. Nu skal du spare her lige om lidt. Det er med en svensk pige, Mia. Ja. Hvordan har I fundet hende? Jamen, det er Thomas, der har valgt hende ud fra, at hun er højrefods, fordi så matcher hun lidt af det, jeg skal møde senere. Så primært ud fra det, så tror jeg, at vi havde også for stor amatør i bokseklub, de havde også nogen op til turneringen her op i Sverige for ikke så lang tid, og der så klubben hende også, så det der gennem Thomas ligesom har hørt om hende, tror jeg. Så hun virker kompetent? Det går stærkt ud fra. Det, jeg skal bokse mod en højrefodsbokser, har du prøvet det før? Ja, det har jeg prøvet. Det er ikke så ofte. Der er ikke halv og halv, nemlig. Så det er sådan lidt, det er sjældent, man møder dem, men jeg har mødt et par stykker. Det er lidt akavet, er det ikke? Jo, fordi de har jo den anden fod for, så derved ligger altså deres rytme på en anden måde, og deres slaghånd ligger jo så til den anden side, og man skal huske at gå den rigtige vej osv. Så jo, og de har jo fordelen i, de møder garanteret venstrefods hele tiden alligevel. Så jo, det giver da en lille twist, man lige skal have med i hvert fald. Nu er du professionel. Kan man leve af det? Det kan man. Ja, det kan man godt, men jeg lever ikke af det. Der skal man lidt højere op i ranglisterne, som man siger. Og så er det lidt sværere for kvindemæssigt, fordi at mandeboksning har bare et større publikum, end kvindeboksning har. Så det gælder simpelthen om at brande sig selv så godt, at folk de gider at se en, før der er penge i det. Der skal også jages nogle sponsorer. Ja, det skal der. Ellers så hænger det ikke sammen. Ellers så havde jeg heller ikke kunne tage min overlov for at lave den her sport. Så ja, der skal nogle sponsorer til for at få det til at køre. Jeg synes helt klart, at min slagstyrke, det er min force, når jeg skal sige, hvad jeg har at byde på. Der er mange, der er bedre teknisk end mig, men styrke og så fremadrettet boksen, det er, hvad jeg har mit fokus på. Så aggressivitet? Ja, det kan man også vælge at kalde det. Du er en del af Team Sauerland, en af de helt store promotorer. Ja. Hvordan er det gået til? Og det er min træner, der lidt skal have cadeau for det. Det var ham, der fik det i spil. Hvordan han lige... Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvordan det lige var. Jeg tror, det var fordi, at da jeg var i stald ved Vester, så fik jeg lov til at bokse på et Sauerland-stævne. Og så i den vej, der fik vi vist kontakt, og så er det egentlig ham, der har sørget for at få det i hus. Så. Det må være godt at bokse for Sauerland. Jo, altså der er noget sikkerhed i det, og fordi det er så store som det er, og de er så kendte som det er. Men ellers så jeg vil ikke sige, at Vester har leveret ringere end Sauerland har gjort indtil videre. Altså, det synes jeg ikke. Der er noget der purse offer. Ja. Og det må Sauerland jo også ligesom kunne levere. Jo, der har de nok en stor chance for at gennemtrumfe det hele del i hvert fald. Det er deres skyld, du bokser i struer. Det er det. Det skal de have stort sagt det, for det er dem, der sørger for det. Hvor længe har du egentlig tænkt dig at blive ved? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, der er flere, der har spurgt også, sådan, hvad drømmene er og sådan noget. Og langsigtet, der ved jeg ikke... Altså, jeg er ikke den, der bokser i 10 år. Det tror jeg ikke på. Så er det på hyggeplan i hvert fald. Så jeg bokser, så længe jeg har lysten til det og viljen til det, og så længe der er nogle mål at gå efter for mig.